Thorsvang Samlemuseum i Stege har 500 medlemmer og omkring 80 frivillige. De frivillige, de glæder sig til at komme ned og servicere alle gæsterne. Nu skal I møde en af dem. Knud, har du været i lære som isenkræmmer? Ja, det har jeg. Jeg kom i lære i 1961. Der var jeg lige fyldt 15 år. Og det var det, der hed en fuldsortiments isenkræmforretning. Det vil sige, at vi havde glas og porcelæn, vi havde gaveartikler, vi havde køkkenudstyr, vi havde værktøj og beslag, vi havde havemøbler, vi havde haveredskaber, og vi havde faktisk også sport. Sporten var dog begrænset således, at det var kun jagt og fiskeri, vi havde. I 1961, der arbejdede man 50 timer om ugen. Det var jo, må man sige, et heldags job, kan man godt sige på den måde. Ikke? Til gengæld så opbar man jo altså den voldsomme hyre, at min første månedsløn, den var på 329 kroner. Øj, det var mange penge. Det var noget, der røg. Så vil jeg lige sige den forbindelse, jeg betalte dog ikke skat. Ja. Hvad kan man sammenligne med? Nu lyder det jo af mange penge dengang der. Hvad kostede en liter benzin, eller en liter mælk, eller en pakke cigaretter? Ja, nu det der med den liter benzin, kan jeg jo ikke huske, hvad den kostede, fordi som 15-årig, og man havde 15 kilometer på arbejde, det gjorde man selvfølgelig på en cykel. Ja, det er klart. Og den var jo benzinfri, ligesom den jo er i dag, ikke? Men den var ikke med el, og den var jo heller ikke med gear. Men vi mødte jo klokken 8 om morgenen der, ikke? Og så man havde lige været ude at cykle 15 kilometer inden. Jeg havde en lidt sjov ting, kan jeg huske fra den tid. Hvis du kan huske, så var der noget, der hed en Velosolex. Det var sådan en, der med rulletræk på og sådan noget. Hvis man havde sådan en på vej, når man skulle på arbejde, den ventede man altså ikke på. Den kørte man bare udenom. Til gengæld kunne man få en lidt bedre knallert, der kørte lidt stærkere og kom op og ligge i slipvinden der bagved. Det var super, ikke? Sådan, men priserne, som du nævner der, hvad så noget kostede dengang, selvfølgelig kan man jo ikke sammenligne det, men altså hvad tre, men altså der, jeg er ret sikker på, at det var en relativ lille løn alligevel, trods alt. Vi, når jeg regner ud, at vi havde 50 timers arbejdsuge, så er vi jo i hvert fald ned og omringe 1,5 kr. I timen. Ja. Men I havde det alligevel godt dengang, fordi I arbejdede altid, I brugte ingen penge, og I var 13, når I kom hjem. Ja, det må vi jo konstatere. Ikke? Til gengæld var det jo også sådan, at kan jeg fortælle dig, at i vinterhalvåret, der var det jo således, vi lukkede jo forretningen klokken 17:30. Klokken 18, så gik man i handelsskole til klokken 20, 2 gange om ugen i løbet af vinteren. Så det kunne godt være lidt halvsent, inden man kom hjem der fra handelsskolen også om vinteren, ikke? Og når man sad der i et varmt lokale, efter at have arbejdet hele dagen, så var det svært at holde øjenlågene oppe. Det kan godt være, motivationen til at indlæring, den var ikke så voldsom. Men så havde vi så til gengæld, kan jeg fortælle dig, den oplevelse havde jeg, at det sidste år, jeg var i lære, vi var jo i lære i 4 år. Og det sidste år, hvor jeg var i lære, der sponsorerede min chef et såkaldt fagkursus i København. Det vil sige, at den eleven der, han kom til København, og der var vi på virksomhedsbesøg, fik set nogle forskellige af de virksomheder, som vi jo handlede med. Rødvad kan jeg blandt andet huske. Men vi gik også på Bergenholz dekorationsskole. Vi lærte at pynte vinduer. Vi lærte at skrive skilte med pensel. Ja, det lyder som om det er 200 år siden. Da du var udlært, fortsatte du så inden for isenkræmmerbranchen? Ser du, ja, det kan jeg så lige bekræfte, det gør, men vores gamle chef, han sagde jo altid, isenkram, det er en god branche, bare man husker at springe fra i tide. Men som jeg fortalte dig indledningsvis, så er isenkram jo, og var på det tidspunkt, mange forskellige brancher. Men da jeg var
da jeg var udlært og havde været soldat i nogle år og været væk her fra øen i 10-11 år, så ringede vores gamle chef, når jeg siger vores, så er det fordi min hustru, hun er faktisk også isenkrammer, tilfældigvis fra samme sted. Så ringede han og spurgte, om vi havde lyst til at komme tilbage til Møn og blive en del af isenkramforretningen. Og det gjorde vi så i 1975 og kørte så et kompagniskab i nogle år. Og så splittede dem, der var tilbage, vi var tre parthavere, og da den gamle hovmand han så gik ud af det, så gik vi andre to videre og en del år sammen, og så splittede vi det op, og på et tidspunkt så overtog min kompagnon Isenkram, og jeg etablerede mig så som sportshandler, og det fortsatte jeg så med i rigtig mange år, faktisk være selvstændig i 33 år. Det var i Stege, du var i lære, og i de gode gamle dage, der kom de ude fra landet af med hestevogn og skulle ind og proviantere. Ja, okay. Så langt, var langt tilbage er det jo så heller ikke. Vi havde dog biler i Stege også på det tidspunkt der. Så, men det er da rigtigt, man kom jo udefra. Jeg var i den periode, hvor jeg var væk fra Møn, var jeg blandt andet i Roskilde, var hos en isenkrammer der, og der synes jeg, du skal høre en lille sjov historie. Det var sådan en lørdag formiddag, hvor der var rigtig gang i den deroppe, og så kommer der en af de store landmænd ind, han skulle bruge noget reb, og vi havde travlt, men han vidste jo godt, hvor rebet det var ude på lageret, så han siger, jeg går selv ud og måler op, ikke? Ja, jamen, det var fint så. Og da han så kommer ind og smider det her bundt reb, så kunne jeg jo se, okay, han siger, der er 12 meter. Men han havde jo så de her favnemålet med her. Så, men da jeg så siger til ham, ved du hvad, det er sådan set lige meget, for det er efter vægt. Øv. Ja, øv. Nå, sådan var det. Ja. Thorsvang har hentet en masse i en isenkramforretning inde på Christianshavn. Var du med til det? Nej, jeg var ikke med til at hente det, men jeg var med til at pakke det ud og fordele det. Og herovre i bygningen ved siden af, der stod, jeg tror der stod 70 gitterbuer, dem du kender, man får mælk og sådan noget i. Dem har jeg faktisk mere eller mindre været igennem samtlige. Det tog en god vinter derovre og få sorteret det op. Men det var en rigtig spændende opgave, fordi jeg kom jo ned i alle de gamle, gamle ting. Den der forretning derinde var jo speciel ved, at udover at han var jo ungkarl, havde arvet forretning efter sine forældre, så havde der jo aldrig været holdt udsalg. Og der kunne vi jo så konstatere, at hans lagerstyringssystem, det havde nok været nede på et eller andet tidspunkt der, fordi jeg kunne jo altså finde skruer med NKT-mærke på i hvert fald fire forskellige generationer derhenad. Men der har det vel været sådan, man sagt, vi mangler nok lige et gros af den der, så vi må hellere. Og han var jo kendt for at være den der i København. Hvis ikke man kunne finde de her ting et andet sted, så kunne man køre ud til ham, fordi der havde de tingene. Og der synes jeg måske også lige, du skal have en lille anekdote fra den tid, for den har jeg læst i en Bryggen Tidende, som havde lavet en artikel omkring, da han var død, og det er viseverden, der fortæller. Han står inde i forretningen der, og så kommer der sådan to håndværkere farende ind ad døren, ikke? Nu havde de fandme rent hele byen rundt, ikke? Og de skulle lige bruge et bestemt beslag, men der var ikke nogen, der havde det. Men så var der nogen, der havde sagt, at det kunne man få herude hos Tim. Desværre, mine herrer, det fører vi ikke. Nå, ja, de troede ellers så ud af døren igen. Og da de så er vel ud af døren, så siger han så til viseverden, her Tim, ja. Naturligvis havde vi det, men sådan et par fløse skal jo ikke komme brasende på den måde. Der var stil over tingene. Ja, det bliver jeg love. Der kommer rigtig mange mennesker her, som er gamle håndværkere. Det må være skægt at snakke med dem, fordi de kender jo noget af det værktøj, nogle af de ting, som I har.
Ja, det er også rigtig sjovt, men jeg kan så sige, at jeg hører nok til dem herude, som er sådan mere praktisk gris på den måde, at når I går rundt her, så har jeg jo været med til en hel del af de projekter, som vi har. Hvis I går over i der, hvor øllet det står, så er der reoler fra gulv til loft. Dem har jeg i al beskedenhed været med til at producere. Når I kommer op her, så vil I kunne se heroppe i det, der hedder pakhuset, som er der, hvor du kan få lidt at spise osv. Så er der en masse af det udstyr, som der sidder deroppe, som jeg også har været involveret i. Og så set som i går, så var jeg herude. Henrik havde fundet en gammel spilleautomat. Den var fuldstændig færdig. Den har jeg så stået og muret mig med over på værkstedet. Så jeg er ikke så meget på gulvet som sådan, men selvfølgelig får man automatisk en snak med folk, når der går her. Det er også sjovt, at, som du selv siger, at opleve nogle håndværkere, som... Altså, der er ting, som man kan sige, hold da op, ikke? Hvad brugte man egentlig til? Og sådan en isenkram med mange gamle fagudtryk, ikke? Fordi altså en masse af de udtryk, som vi også kender inden for værktøj og beslag, dem har vi jo hentet med navrene ned fra Europa, når de gik ned igennem, ikke? Du ved selvfølgelig godt, at sådan en, man har til vinduet, det hedder en anværfer, ikke? Og et dørslag, for eksempel, ved du, hvor den stammer fra? Den er tysk. Det er nemlig Durchschlag, der er blevet til dørslag.